Hej og velkommen til min kanal, velkommen til min video. Det her, det er ikke hvad det er, I plejer at kunne se. Det her, det er ikke en oplevelsesvideo fra et zoologisk have eller en forlystelsespark eller hvad det er, vi ellers tager ud og besøger. Det her, det bliver en anderledes video, og vi skal have gang i en giveaway. Men det vil jeg fortælle om lidt senere. Først tusind tak til alle jer, som har været inde på min kanal her og givet et like, og specielt jer, som abonnerer, det er fantastisk. Så tusind tak for det. Men nu tilbage til videoen her. Den bliver anderledes, fordi vi fortæller lidt omkring, hvad er tankerne med den her video? Hvad er det, vi har i støbeskin? Hvad er det, vi egentlig gerne vil give jer, som ser ud i fremtiden? Det første, der sker, det er, at på mand starter vi en madpakkeserie. En madpakkeserie, som fortæller lidt omkring gode madpakker, som man kan forberede, og man kan tage med på turen. Fordi det bliver hurtigt dyrt, hvis det er, at man skal ind på de forskellige restauranter, i de forskellige parker, eller ved museum, eller i zoologisk haver, eller hvor det er, man ellers tager hen. Med god mad, ingen tvivl om det, men det kan rigtig hurtigt blive dyrt. Så derfor så laver vi en lille madpakkeserie. Den kommer til at lægge hver mandag, og vi kalder det noget så fantastisk som madpakkemandag. I den her serie, der kommer man, eller får man god råd til nogle madpakker, som er både næringsfyldte og smager godt, og er sunde, nogle mere sunde end andre selvfølgelig. Den kører vi. Og vi håber virkelig, at den falder i jeres smag. Lidt senere på året, så kommer der en byserie, hvor det er, vi tager ud og besøger forskellige byer i Danmark. De største byer starter med København, og så fortsætter vi det nedad på listen. Og her i de her videoer, der kan man også se, hvad kan man opleve i f.eks. København. Man kan nå rigtig meget, man kan opleve rigtig meget, men vi kommer ikke ind omkring alt, men vi fortæller lige lidt omkring nogle highlights. Der er også en video heroppe, hvor det er, hvis man klikker lige herop, så kommer der en lille eller så er der et link til en af de her videoer, hvor det er, vi er taget til København. Men vi fortæller lidt omkring, hvad er det, man kan opleve i København. Så kommer turen til Aarhus, Danmarks næststørste by, målt i indbyggertal. Og så videre, og så videre, og så videre. Det er også en serie, som vi kører, og vi håber også, at det vil give jer inspiration til en tur til byen. Så tilbage til den her giveaway. Hvordan kommer den til at foregå? Jo, for at vi lige kan få sparket den her giveaway sådan rigtig, rigtig godt i gang, så når det er, at vi når 500 abonnenter, 500 subscribers, så åbner vi op for den. Så vil det blive lagt en ny video op, hvor det er, at vi fortæller de helt nære regler, helt klare regler for, hvad det er. Og jeg håber, at det bliver i næste uge. Og du kan være med til at gøre sådan, så det er, at vi kommer i gang med den her giveaway nærmest med det samme. Det du skal gøre, det er, at du bare går ned her, ned under, og så abonnerer du på kanalen, tryk abonner, hvis du har en dansk udgave af YouTube, og subscribe, hvis den er engelsk. Tryk på den, så snart vi når 500 abonnenter, så lægger jeg en video op, så hurtigt som overhovedet muligt, fortæller de helt klare regler for den her giveaway, og hvad det er, at den her giveaway, den giver som præmie. Jeg håber, nu har jeg været ude at spacere her, det er lidt hårdt for gammelfar her. Jeg håber det er okay, eller jeg håber I klarer mit åndedræt her. Jeg er ikke i den form, som jeg har været, det kender jeg blank. Men så lad os se, hvad der sker. Jeg siger tak, fordi I kigger med. Hej hej!